og velkommen til Herlev Gymnasie og HF. Mit navn er Esther, og jeg har fået til opgave at lave en film om Herlev Gym. Men til at hjælpe mig med det, der har jeg mine to sideveninder, Astrid og Katrine. På Herlev Gymnasie laver vi selv vores opvarmningsprogrammer, og vi er gode til det. Men når vi virkelig skal pumpe, så går vi et andet sted hen. På HG har vi vores eget styrkerum. Så jeg tager denne her, ikke? Ja. Det er Herlev Gymnasiums bibliotek. Her kan du få hjælp til at finde bøger, når du skal skrive større opgaver. Der er altid lækker mad i kantinen. Du kan fx blande din egen pastasalat. På Herlev Gymnasie har vi lige fået nogle nye rygeskuer. Så ryger det samlet på et sted, og dem, der ikke kan lide at blive generet af røgen, de kan gå et andet sted hen. Det fedeste ved Herlev Gymnasium, det er vennerne, og så er det her, og så er det damerne. Altså, jeg synes bare, det er et fedt fællesskab, der er på Herlev Gymnasium. Hvad er det bedste ved Herlev Gymnasium? Helt sikkert bogfodboldrunder. Det er det bedste, der overhovedet er sket på det her gymnasium. Jamen, vi synes, damerne på Herlev Gym er damerne er helt klart det bedste på Herlev Gym. Og festerne. Og festerne. Ja, morgenmad på skolen og frimoduler. Det bedste ved at gå på Herlev Gym, det er uden tvivl alle de kønne piger. Det bedste ved Herlev Gym, det er de søde drenge. I believe in miracles. Where you from? You sexy thing, you. I believe in miracles. Hej, jeg hedder Sofie, jeg går i anden uge, og jeg er med i festivalet. Og festivalet laver bare de fedeste fester. Electrify my body and you're making me feel like I'm so electric. Everything you do is making me blow, blow, blow. Don't know what to do about it, can't seem now to live without it. Efter skole kan du komme i studiecaféen og få hjælp til dine lektier. What's up, baby girl? I'm just looking over this homework. I really need some help. You wanna study with me? That'd be nice. Yeah. I wanna go study. Baby, would you be my buddy? And help me with my project. Cause you are who I roll with. Honestly, I know it. Take me, boo. You're the one I wanna go with. 5 days out the week, my stays out the street. It pays we discreet. Det var så Herlev Gymnasie og HF. Og vi håber, vi ser dig til næste år. First day of school, I'm looking cool, I got my clothes pressed. I'm a senior, but I'm seeming like an old vet. Time will pass me.